Også jeg har gerne en meters penge, en halv meter til en meter tank. Vi skal længere endnu, længere endnu, længere endnu. Længere endnu, tak. Vi skal også gå længere ind igen. Der kommer en der. Det kommer ikke. Det er det.
Thank you.
number 6. Is that the right position? Det er det, jeg kan med lommen.